Hej alle sammen. Så er jeg tilbage i en video her på TikTok. Ja, og jeg tror efterhånden, jeg har fundet ud af en lille bitte smule omkring, hvad jeg også vil bruge det til. Jeg kommer til at poste nogle videoer her, som egentlig handler dybest set om mig selv og mit liv og mine udfordringer som paranoid skizofren. Jeg er paranoid skizofren i mild grad, og det har jeg været i nogle år nu efterhånden. Det er noget, jeg får medicin for, og i perioder så hører jeg stemmer i mit hoved, som desværre er negativt ladet. Jeg hører blandt andet 2 stemmer, og den ene kalder jeg for Sigurd, og den anden kalder jeg for Roberto. Ja, og det er meget syret nogle gange, og det kan være svært at sætte sig ind i, når man ikke selv har prøvet det. Men det er sådan også en af de ting, jeg kommer til at tale om her i mine videoer og sådan noget. Ellers så vil jeg bare sige hej og præsentere mig selv lidt. Jeg hedder Jakob Martin Poulsen, og jeg er født og opvokset her på Amager, hvor jeg bor. Og jeg bor på Amager, og størstedelen af min familie bor på Amager. Jeg har en rimelig stor familie. Jeg har 4 søskende og en halvsøster, som bor på Samsø. Og så har jeg, gudsketak og lov, har jeg stadig min mor og far. Og de er jo efterhånden ved at være oppe i alderen. Min far er 85, og min mor er 84. Men altså, efter omstændighederne, så har de det godt. Begge to. Gudsketak og lov for det. Og ellers så vil jeg bare sige, at jeg er 45 år. Jeg fylder 46 her til marts måned. Den 17. marts. Jeg er fra 1979. Og jeg blev diagnosticeret som paranoid skizofren i 2013. Og de første symptomer dukkede op, da jeg var i slutningen af 20'erne. Og så kom der først rigtige symptomer på banen, efter jeg blev 30 år. Og det var i 2009. Så 2009, det var året, hvor jeg blev sygemeldt fra min arbejdsplads den første gang, hvor jeg havde symptomer, hvor jeg hørte stemmer. Og ja, og så har det været sådan lidt on-off. Der har været nogle pauser, hvor der har ikke været nogen symptomer, og så er de kommet tilbage, og så har jeg gået lidt med det, fordi i starten så anede jeg ikke, hvad det var for noget. Jeg anede ikke, hvad det var, der foregik inde i hovedet på mig. Og jeg ved heller ikke, hvorfor jeg pludselig hørte nogle stemmer. Og ellers, jeg har gået til stresspsykolog, fordi jeg har været nede med stress nogle gange. Primært på grund af mine symptomer der og sådan noget. Og så sendte psykologen sendte mig så til en psykiater. Og da jeg så beskrev over for psykiateren, hvad der foregik inde i hovedet på mig, så sagde han, det lyder som om, at du er paranoid skizofren i mild grad. Så sagde han, okay. Det vidste jeg ikke noget om. Jeg vidste ikke, at det var det, som jeg fejlede. Men altså, ja, hvad kan jeg sige? Altså ellers, det er ikke noget, som man skal være bange for. Der er mange paranoid skizofrene, der går rundt og har et helt almindeligt liv og en helt almindelig hverdag, hvor de ikke skader nogen, og de gør hverken skade på sig selv eller på andre. Og jeg er også en meget fredelig person. Jeg elsker fred og ro, og jeg er meget stille og rolig af natur. Så ja. Men når jeg har symptomer, så bliver min virkelighed, den bliver lidt farvet af mine symptomer, og som jeg også nævnte tidligere, det er meget syret. Altså, det er meget syret at høre stemmer på den måde der. Og ja, altså, symptomerne får mig til at tro, at der er nogen, der kan høre mine tanker, og der er nogen, der følger efter mig, og der er nogen, der er ude på at gøre livet surt for mig. Så det kan være ubehageligt nogle gange til tider, og
andre gange så trækker jeg sgu lidt på smilebåndet over det, fordi at nogle gange så er de der stemmer, jeg hører, de er så langt ude, så man kan kun grine af det. Men altså, jeg tager det med, i stiv arm, og jeg prøver at få det bedste ud af det. Jeg har lige haft en periode med symptomer, og det virker som om, den er ved at være overstået nu. Jeg har været nødsaget til at sætte min medicin op i dosis, fordi jeg som sagt har haft symptomer, og indtil videre så virker det som om, at det har virket, som det skulle. Der går altid lige en uges tid, før jeg kan mærke nogen effekt, og den fulde effekt af en forhøjet dosis i min medicin, den kommer først efter 2-3 uger. Så man skal være tålmodig, og man skal prøve at ikke at blive drevet til vanvid af de der stemmer, som jeg hører. Ja, men det var så en lille video her fra mig. Der kommer flere af slagsen, hvor jeg bare snakker om min hverdag og livet som paranoid skizofren i mild grad. Og ellers så kommer jeg til at nævne alle mulige små ting og sådan noget, dagligdags ting og sådan noget, og hvad jeg ellers går rundt og laver. Bare lige sådan for at skabe lidt forståelse, og ligesom for at nedbryde nogle tabuer og sådan noget, og for ligesom at sprede viden om, hvordan det er at være paranoid skizofren. Så det er lidt mit formål med de her TikTok-videoer. Så yes, det er det. Nu vil jeg spise noget frokost. Klokken er lidt over 1:30, og jeg har været ude at gå en tur, hvor jeg har handlet ind og været på kaffebar. Det gør jeg næsten dagligt, eller det gør jeg faktisk dagligt. Som regel går jeg på Ingolds kaffebar herude på Amager. Dejligt sted. Det er efterhånden blevet mit stamsted. Også faktisk i parentes værested, fordi det er der, jeg kommer og ses med nogle af de andre stamgæster deroppe og sådan noget, og får en kop kaffe og hygger lidt og sådan noget, og slapper lidt af og sådan noget. Så ja, yes. Nå, men det var det for i dag. Tak for i dag. Der kommer andre videoer, hvor jeg også fortæller, hvordan jeg har det, og hvad jeg går og laver. Yes. Så det vil jeg lige dele med jer. Jeg håber, at I har fået noget ud af det. Og I er velkomne til at skrive, når I har set den her video her. Men indtil næste gang, så må I have det godt, og passe på jer selv og på hinanden. Vi ses. Hej hej.